Men de skal jo ikke bare være komplet, de skal også være sådan rimelig pæne, uden store flænger og sådan noget. Men det tager mange år at opgradere, og skal man købe der nummer 7 her, dubletten eller tillægget af bukket hjørnet her. Sådan noget skal man også. Nej, for opgraderet alle mulige tusindvis af blade til sidst, jamen, så har man opgraderet, så bliver de jo pænere og pænere. Så det kan også bare være, at jeg skal bare sælge det. Det var ikke meningen, at jeg skal have flere hundrede. Det var ikke meningen, at jeg skulle have det her. Altså, det var ikke meningen, at jeg skulle have et tons Anders Andblad i mit hjem, jo. En egen samling, jo. Så man beholder altså en af hver, som jeg ikke har, før jeg giver dem væk. Så beholder jeg den pæneste, og så har jeg min dubletsamling. Og så dem, jeg har tre af eller flere, kan jeg jo roligt give væk. Så der mangler 8. Hvis der var 8 mere, så har det næsten været for mange til, at jeg kan få dem ned i posen. Så dem, hvor der er næsten komplet, dem skal jeg så dele op i tre bunker i stedet for. Fordi ødelægger også hjørnerne, når man putter dem ned i posen her. Sådan her. Så det er 27 mangler. Og 28. Så er der 29. Er sådan lidt bukket i hjørnerne her. Plus at der er en hak nede her. Jeg skal lige skrive på dem med 96 sider. Og skal også 29 på her, som det fik 29, 30 mangler, så der mangler allerede 3 nu. 30, 31 ser pæn ud, den er nærmest som ny. Den er nærmest som ny, den her, men det er indtil man får kigget det hele igennem, den er som ny næsten. Og den er 20 år gammel. En lille mikroskopisk lille hak ned i spidsen her. Så det er ikke en, jeg behøver så gå på jagt efter. 32. Er også nærmest som ny. Men jeg gider ikke at blive der en lille smut buk i hjørnet her. Det er så lidt. Så lad os bare skrive dem på. Fordi så får jeg en meget flot dublet. Og det er så 33 mangler. 34 er sådan helt mast i ryggen. Så den skal på som defekt. Der er lidt flækket i forsiden her, men der var sådan et indlæg, jeg godt vil bevare der, så lad os lige skrive den på 35 som defekt. Så mangler der 36 og 37, 38 mangler 39. Så er der nummer 40 her. Ja, den har fået sådan noget fugtagtigt. Man kan godt få en, der er pænere end den her, så lad os bare skrive den på. Defekter 41 er sådan altså lidt hakket hernede, ikke? Sådan gået den for lidt
Dernede er der sådan lidt hakker, ikke? Det er små ting, men lad os bare skrive dem på. Her er den skadede hjørne, der er revet noget hjørne af. Så det skal vi også have en ny af den. Der er en lille hak i rede forsiden her. Plus alt andet er sket i landet med bagsiden. Men det er også meget pænt blad. Det er små ting, men den er, der er en hak på 2 mm her i forsiden. Her er den lidt, den er lidt skadet i spidsen her. Det er også små ting. Så er det 44-45 mangler. Så er der 47. Også en rimelig pæn plade, men der er sådan lidt, den er sådan lidt slidt i ryggen her. En lille smule bukket i hjørnerne her, men det, så skal man have fat i perfekte blade. Men så skal jeg bare på, at jeg godt har lyset der 48, som jeg ikke har mangler. 49 har fået noget hak og buk her i forsiden. Nej, så må folk selv samle videre. Så har jeg gjort lavet sådan en grundsamling, hvor der er meget, der er blevet opgraderet, men der mangler selvfølgelig masser, der er fejl og sådan noget. Så må folk selv arbejde videre på det, så sælger 50. Der er en lille hak i bagsiden her. Lad os skrive den på. Og 51. Altså set meget pænt blad. Jeg tror, der... Det bliver svært at finde en, der er pænere der, så skal man have 51 og 52 mangler sikkert. Så der mangler rigtig mange her. Så lad os lige række dem ned. Ej, så, hvis jeg skal have de der, så er det, så er det sådan nogle helt super samlerkvalitet. Men de vil dukke op, når jeg køber de løse, når jeg køber mange tusinder, det er fordi, mellem de der, jeg køber her, er der også nogle flot, jeg køber sådan nogle private samlinger, så er der nogle ekstra specielt flot imellem. Så stille og roligt får man byttet ud, uden at man skulle ud og finde nogen til 20 kroner stykke eller sådan noget. Så men det var så 2002. Men så er der altså bare lige 50 andre. Det er derfor, det tager så lang tid, ikke? Altså, det tager en time at lave en overgang. Og der er 40, så tager det jo 30-40 timer. Men jeg vil lige gennem den mange liste væk her. Og 2000, 2001 og 2002, så mangler vi år 2003. Men lad os lige få det på plads.
og 2002. Stakken er altså ved at være for høj. Det kan stadig være her. 2002 og 2003, 2007. Men der var vi skudt op til 2006. Det er 2005 og 2003. Lad os tage dem så. 2003. 2004 har jeg så ordnet. Men det må jeg da glemt at lave en mangeliste. Jeg har ikke nogen mangeliste på 2004. Jo, det havde jeg så måske. Det ligger så der. Ja, der har 2004 ordnet, så mangler 2003. Så vi lige hente den stak og ligge her, så skal vi finde min stak også. Så der er så mange her, 2003. Så skal vi finde min 2002-2003, hvor jeg ligger helt ned i bunden her, 2005. Så 2004 har jeg ordnet, så vil jeg lægge et andet sted. Nu lægge på mit skrivebord, nej på sofa-bordet her. 2004. Der var der tre bunker. Fordi der var så mange, men der mangler stadig mange stykker. Og 2004, og så er 2003 nede på det der. 2004. Det kan du prøve at se. Det er kun én årgang, og der mangler altså stadig i 2004. Der mangler der 1, 2, 3, 4. 6. Der mangler 6 blade mere, plus kan der også mangle et par tillægs her, for så er det er sådan en stor stak, det kan jeg ikke have i to punkter. Jo, det kan jeg godt, men det har jeg ikke lyst til, fordi jeg har svært ved at putte længere ud, det er som mine her. Og 2003. Så der er så mange der, der skulle nok være mulighed for at få tæt på nogen. Det er ikke sikkert. Det går ind på, hvordan nummerne ligger. Jeg får i hvert fald mest dubletter. Men lad os starte med at sortere dem ud, de her. Nummer 51. 51, 22, 11. Nej, de skal 1 til 26 og 27 til 52. Og der har vi et uden forside, som bliver et affaldsblad. Flugt den der. 27 og 31. Og 43. Og 47. Nummer 4, 23. 14, 16, og har 19, 19, 22,
Og 20, 20, 22. 37, der har vi 39. 31, 37. Og 15, der er 16 her, så den skal jeg nok bare foran her. 16 og 8. 4, 8, 11. Så er der 13, 4, 8, 11. 13 og 14. Så har vi nummer 3, skal nok